Hej, den her video den kommer til at handle om selvinduktion, og følgende emner her bliver behandlet. Det følger ind i bogen fra kapitel 5-8. Det har ikke alt med, til gengæld er der så nogle ting, som f.eks. svingningskreds, som er med her, men som ikke er i bogen. Jamen, hvad er selvinduktion så? Jamen, man kan jo sige, at det vi har kigget på induktion, det handler om, at når vi havde en leder, som blev påvirket af et ydre magnetfelt, altså når for eksempel Ørsted han havde en magnet i nærheden af, det er bedre at tage Faraday og sige, at når han puttede magnet i nærheden af en spole, så var det, at vi fik induceret en spænding i spolen. Selvinduktion, det beskriver et andet fænomen, nemlig at en strømførende leder har jo et magnetfelt om sig. Så hvis strømmen den vokser, og magnetfeltet det varierer, jamen så kommer der også til at opstå en elektromotorisk kraft i den leder, som man egentlig fører strøm igennem. Så det er det, jeg prøver at vise her med, at vi har en eller anden leder, hvor først sender vi en strøm igennem. Det gør, at sker, at magnetfeltet det bygger op. Og når magnetfeltet er varierende, så dannes der en elektromotorisk kraft. Og det skal så være sådan, at den modvirker strømmens opståen. Det siger Lenz lov. Så hvis vi har påtrykt en spænding hen over lederen, der får en strøm til at løbe den vej, så ved at opbygge en modelektromotorisk kraft den anden vej, så opnår vi egentlig, at vi får bremset strømmen igennem lederen. Det kan vi ikke blive ved med, men det gør bare, at strømmen ikke bygger op så hurtigt, som vi er vant til, hvis det bare var ren modstand. Ikke? Så kan vi lige kigge lidt på spolen, fordi spoler og selvinduktion, det har meget med hinanden at gøre. Fordi hvis vi triller den leder, vi havde om for før rundt i en spole, så har vi en situation, hvor hver leder selvfølgelig har sit eget magnetfelt, men den er også under indflydelse af de andre vindinger i spolen, som jo er den samme strøm, der løber rundt. Så når vi pakker på den måde, så bliver indflydelsen fra magnetfeltet større, og det gør jo, at vi får en større selvinduktion. Det vil sige, at det fænomen, vi havde herom med den opbyggede elektromotoriske kraft, jamen den bliver mange gange større i et system som en spole. Det er ikke bare lederens længde krøllet sammen. Der sker simpelthen noget, når de går ind og får fællesfelt. En mulighed for at gøre selvinduktionen endnu større, det er jo at sætte jern ind i spolen. Fordi så kan vi bygge et endnu kraftigere felt op omkring lederen. Og I skal jo kigge på, at det her inde i lederen, så omkring lederen ligger der jo det her felt. Det behøver jo ikke alt sammen at ligge begge veje omkring, bare der er noget omkring. Og der er altså noget omkring lederen her, og det bliver mange gange tættere, det vil sige, den størrelse selvinduktionskoefficienten, som kommer på næste slide, den bliver mange gange større. Selvinduktionskoefficienten, som der står her, eller induktansen, det er sådan, vi benævner en spoles værdi. For det har man altså fået en størrelse for, og der er noget regnearbejde herovre på venstre side. Men lad os lige ridse op, at formbogstavet for en spole, det er jo L. Og når vi skal måle den i noget, så kommer det altså ud i en enhed, vi kalder Henry. Og vi kan egentlig tage udgangspunkt herover, hvor vi siger, at hvis vi skal snakke udledende om den her spole, så kan vi sige, at vi ved jo, at den elektromotoriske kraft, den er lige med det t gange antallet af vindinger med et negativt fortegn. Det har vi da lært. Så ved vi også, at den samlede flux, det er lige med B-feltet gange arealet. Og der snakker vi så det areal, der er hernede gennem spolen, og det felt, vi har hernede, den felttæthed, vi har hernede gange arealet, det giver den samlede flux. B kan vi erstatte med feltstyrken, altså ampere vindingstal per meter, gange my. Og det er faktisk også det, de gør herovre. Altså H erstattes som med ampere vindingstal per meter, gange my, og så stadigvæk gange arealet. Det de så gør hernede, det er, at de siger, jamen hvis vi har det udtryk her med phi her, og I gange n delt med L, gange my, gange arealet, så kan vi jo sige, at hvis vi vil have en lille fluxændring, det kan være forårsaget af en lille ændring i strømmen. Så er vi på vej ind i sådan noget differentialregning, kan I godt se. Og hvis vi så tager den her, højre side, nu kan jeg ikke finde min cursor der, det phi, og sætter ind i vores oprindelige udtryk heroppe, så får vi den smøre, der kommer hernede, hvor vi så, når vi lige får den reduceret, får at der står ind i, dt gange
antallet ledninger i anden, gange med my, altså hvilket materiale har vi i kernen, gange arealet, og arealet, det er jo så arealet af det her, den sfære herinde, og skal dele med længden. Og hvad er længden så? Jamen det er længden af spolen, vi har her. Så nu kan vi lige kigge på, at hvis vi tager den sidste del af udtrykket her, det er sådan set den, de skriver hernede, og så kalder de den L. Og det er så det, vi kalder selvinduktionskoefficienten. Og så kan man så undre sig over, skal vi lige tage dem og nævne dem for L. Jamen, hvis vi kigger på størrelserne, så er det jo alle sammen fysiske størrelser, som relaterer sig til spolen. Altså antallet af vindinger, det er jo noget, fabrikanten kan lave. Hvilket materiale han har i kernen, det er jo også fabrikantbestemt, kan man sige. Ligeledes hvilken diameter, altså i sidste ende hvilket areal spolekernen har, det bestemmer han jo også, og ligeledes længden af spolen, han bestemmer han. Så man kan sige, at nu kan vi jo egentlig bestille en spole på en bestemt størrelse, hvis det skal være, og så kan vi få den, fordi der indgår sådan set kun fysiske størrelser i den, ikke? Så derfor ender vi op med det udtryk, og så det fine T, det er jo så vores afdeling, hvilken varierende strøm har vi tænkt os at påtrykke. Ja, jeg prøver at bladre. Ja, vi skal lige kigge på venstrehåndsreglen. Det handler jo om, at hvis vi har en strømførende leder i et magnetfelt, så vil vi rent faktisk få en kraftpåvirkning på lederen. Og de har tegnet det her over som, at vi har feltet fra magneten, der går ned igennem her. Og så har vi feltet rundt om lederen. Det er jo et kryds her, så det betyder, at strømmen den går ind i tavlen. Og så har vi et felt rundt om, som er bestemt af vores proptrækkerregel. Der kan man se, at det på en eller anden måde, der skubber det feltlinjerne ud til højre i forhold til lederen, og det giver en tæthed af felt her, mens der bliver mindre her basalt set. Og det gør altså, at lederen den smutter den her vej, eller har tendensen til den. Den får i hvert fald en kraft på det. Og kraften kan man simpelthen bestemme med venstrehåndsreglen. Og I kan jo prøve at tage jeres venstre hånd og så holde den med feltlinjerne ind i håndfladen, og fingerspidsen og den pegende i strømmens retning. Så skulle tommelfingeren gerne pege til kraftens side, til vores F-side. Det gør det i hvert fald for mig her, men jeg kan jo ikke lige vise det. Altså det kan I lige selv prøve at lege med. Og kraftens størrelse, den er egentlig meget nemt bestemt som felttætheden her, gange den strøm, der går i lederen, gange længden i lederen. Det betyder selvfølgelig noget, hvor langt den her, det her magnetfelt og den her leder, de følges ad. Jo længere de følges ad ind i tavlen, jo større bliver kraften. Beregningen af den der kraft, der kom lige en til, det havde jeg lige glemt. En anden regel, der gør det samme, venstrehåndsregel stadigvæk, så hedder han Fleming, men altså reglen giver det samme, ikke? Man har magnetfeltets retning til pegefingersiden, man har strømmens retning til langmandssiden, og så har man altså den kraft, der virker på lederen til tommelfingersiden. Men det giver det samme. Hvis vi tager den anden venstrehåndsregel med feltet ind i håndfladen, fingerspidsen i strømmens retning, tommelfingeren til kraftens side, så er det altså nøjagtigt det samme. Størrelsen af kraften. Jamen, måske I kan huske fra en af de andre PowerPoint, vi havde et forsøg, hvor vi skubbede en lederbane, eller en ledersløjfe ned i et magnetfelt. Her har vi stort set det samme. Vi har en ledersløjfe, der er inde i et konstant magnetfelt for den her permanent magnet. Og så begynder vi at trække i den til venstre, det vil sige, at vi får en hastighed til venstre, og så ser det ud til, at det viser, at der er en reaktion, en kraft, der går modsat. Lad os prøve at kigge på det. Fordi det vi kan sige, det er, at vi ved, at hvis vi har en ændring, hvis vi flytter sådan en leder ud af et magnetfelt, og det har det her kvadratiske format, så fandt vi ud af, at den elektriske kraft det kan udtrykkes som B gange L gange V. Det står i tidligere bogen. Og så har jeg sagt, at hvis lederen det så er en del af en sluttet kreds, hvor der er en modstand i, så gør det, at der også kommer til at løbe en strøm. Så den samlede elektriske kraft, det må være lige med strømmen i ringen, gange modstanden, der er i ringen. Ikke? Så får vi det udtryk her. V, altså hastigheden vi trækker, det kan vi lave om til, strækning per tidsenhed. Ikke? Strækning per tid, det er jo også udtryk for hastigheden. Og skal I se, hvad de gør nede i næste linje.
Ja, der ganger lige i på begge sider af lighedstegn, fordi så kommer vi over i effektverdenen, og når vi er kommet over i effektverdenen, hvad gør de så? Så ganger de lige, nej, de flytter tiden over på den anden side, så får vi her, der står egentlig effekt gange tid, og det er lige med I gange B gange L gange S. Og så siger de, jamen det her det må være et udtryk for, elektrisk effekt. Og hvis det er tabsfrit vores system, så kan vi sætte den mekaniske lige med det elektriske. Og udtrykket for jeg mener mekanisk arbejde lige med det elektriske arbejde. Og mekanisk arbejde, det kan vi udtrykke som kraft gange strækningen. Og det elektriske arbejde, det har vi jo stadigvæk stående heroppe som I gange B gange L gange S. Og så er vi sådan set i mål, fordi nu kan vi forkorte vores S, altså vores strækning forsvinder, og så får vi I gange B gange L, eller B gange I gange L, som der står hernede. Så vejen frem, det var at bruge nogle af de eksisterende formler, og så få omsat det udtryk, vi fik herover, lige få gang i tiden på, så vi kommer over i energi, eller arbejde, og så sige, jamen arbejde kan udtrykkes på to måder, enten som det elektriske, eller også som noget mekanisk. Kraftpåvirkning mellem to strømførende ledere. Ja, hvis vi har herover to ledere, som begge går ind i tavlen, og de bærer strømmen I1 og I2, så vil det felt, som etteren laver, det vil jo influere på toeren herover. Ikke? Der kommer jo et roterende felt, som går ind og kører ned igennem den anden strømførende leder, og det vil jo altså gøre, at der kommer en kraft på den. Og hvis vi lige kigger igennem feltretning herover, det må være nedad, så venstrehåndsreglen, motorreglen, feltet ind i håndfladen, fingerspidserne i strømmens retning, det er ind i tavlen, så får vi altså en kraft, der peger hen mod den anden leder. Så de to ledere her, de kommer altså til at tiltrække hinanden. Mens hvis vi vender strømretningen på den ene, så fraskyder de hinanden. Jeg ved ikke, om det hedder fraskyder. Det var det, jeg sagde i hvert fald. Feltet, som toeren her er under indflydelse af fra etteren, det kan vi skrive op på den her måde. Det har vi set før. Det er noget med, at feltet det aftager som funktion af afstanden ud til lederen, og selvfølgelig også som funktion af strømmen, og som funktion af den, det materiale, det medie, som feltet er i. Hvis vi tager den, og så griber fat i vores formel for før her, F er lige med B gange I2 gange L, det vil sige, den kraft, som er på toeren, den må kunne udtrykkes sådan her, hvis vi tager feltet, som etteren lavede, og sætter ind på B's plads. Så det er faktisk det, de gør her. Og så får de et udtryk, hvor både den ene og den anden strøm indgår, og længden indgår, delt med 2 pi gange A. Og hvis ellers det er vakuum, vi arbejder med, så kan vi jo sætte my lige med my 0, fordi den relative den er 1, så står der 4 pi gange 10 minus 7. Og så ender vi op med, hvis vi sætter de tal ind, vi umiddelbart kender hver gang, så får vi det her udtryk, som så kan forkortes til 2 gange 10 i minus 7 gange den ene strøm, gange den anden strøm, gange med længden, som de følges ad, delt med afstanden imellem dem. Og det er faktisk en af dem, som står helt om foran, fordi hvis man sætter en strøm på 1 ampere igennem de to ledere, og der er en afstand, og de gør det over en længde, følges ad i en længde på 1 meter, og afstanden mellem dem er 1 meter, jamen så er det en definition, fordi så får vi 2 gange 10 minus 7 newton ud. Og det er sådan set, når vi har 2 gange 10 minus 7 newton som kraftpåvirkning mellem to ledere, der er 1 meter lang, og med en afstand på 1 meter imellem, så er det en strøm på 1 ampere, vi snakker om. Det er den gamle klassiske definition på den i hvert fald. Ja, den her slide, det handler om, at hvis vi har et kredsløb, prøv at se bort fra dioden hernede, så har vi en serieforbindelse af en modstand og en spole, som påtrykkes en spænding. Så i det øjeblik, vi smækker kontaktsættet ned her, så påtrykker vi den spænding U, og så begynder der at løbe en strøm i kredsen. Som jeg sagde på en af de første slides, så vil strømmen ikke længere bygge op øjeblikkeligt, fordi når der er en spolevirkning, altså en selvinduktion inde i billedet, så kan strømmen ikke bygge op så hurtigt. Lad os prøve at kigge på det. Altså basalt set er det jo det, at i det øjeblik, vi slår kontakten i, så begynder at løbe en strøm.
og den er, altså det IDT er relativt stor på det her tidspunkt. Altså strømændring per tidsenhed er stor, det vil sige, der det IDT i spolen bliver også stort, det begynder at stå et felt her. Og så er det jo sådan, at den elektriske kraft, det er lige med det IDT gange antallet af vindinger. Så virkeligheden bliver, at i tilslutningsøjeblikket, så står der en spænding her over spolen, som er lige så stor modsat og sammenretning, kan man sige, som den påtrykte spænding. Så spændingen det starter øjeblikkeligt med at have den samme spænding over sig som den her. Det vil sige, lige i startøjeblikket, der må strømmen så være 0, fordi der ligger ikke noget spændingsfald over modstanden. Efterhånden som tiden går, så falder spændingen af, og det gør den jo fordi, at det IDT, som også er det IDT, den bliver mindre og mindre og mindre, og til sidst så bliver det IDT jo 0, når vi kommer herop. Det vil sige, når vi kommer herop, så er feltet i spolen på sin maksimale værdi. Den bliver ikke større, men det IDT ændringerne er stoppet. Der er ikke længere nogen ændringer i den. Og så er spændingen jo faldet af til 0. Det, der styrer det, eller den matematik, der ligger bagved, det er værdien for øjebliksværdien af strøm i tilslutningsøjeblikket, kan skrives op sådan her. Værdien for øjebliksværdien, altså et givet sted af U, den kan skrives op som sådan her. R og L er inde i billedet, og det er tiden også. Det, der sker, når vi kommer herhen, kan man sige, det er, at alt den elektrisk tilført energi, som vi har tilført, vi har sagt, vi kan sige U gange I som funktioner gange med hinanden, og så integreret fra tiden fra T0 til T1, så får vi energien, som er blevet opmaksimeret. Og den er blevet opmaksimeret i et felt i spolen her, som nu er på sit maksimum, når vi er her. Faktisk så følges flux og I, de følges jo ad opad. Så fluxen er maksimal her, når strømmen er blevet maksimal. Den energi, den kommer så til at betyde noget, når vi afbryder igen. Og det er det, vi gør her. Vi forestiller os, at nu har vi altså ladet systemet op, så al energien er parkeret i spolen. Spændingen over spolen er umiddelbart blevet 0. Og så afbryder vi kredsløbet igen. Jamen så umiddelbart, så begynder strømmen at aftage. Og det reagerer spolen jo ved, fordi den modsætter sig hele tiden forandringer i forhold til, det siger Lenz lov jo, så den modsætter sig den forandring, som egentlig har gjort, at den overhovedet er opstået. Så hvis den skal modsætte sig, strømmen den er på vej til at blive aftaget, så må den sætte en spændingspil den her vej, og så begynder at trække strøm rundt, og så kan den trække strøm rundt i den her kreds sammen med, igennem dioden, som nu er i lederretningen. Det vil sige, en tilbage. Det vil sige, efterhånden som strømmen flyder den her vej rundt, så bliver den afsat i modstanden. Det vil sige, den energi, der var i vores magnetfelt her, og nu gør jeg det igen, den bliver over tid afsat som elektrisk energi i vores spole, eller i vores modstand her. Ikke? Så hvorfor så er den her diode på? Hvad er der sket, hvis vi ikke har haft den? Jamen i det øjeblik, vi afbryder, og der ikke var nogen diode til, og vi kunne lave den cirkel, så vil jo strømmen jo falde til 0 øjeblikkeligt. Det vil sige, at det IDT bliver uendelig stor, kan man sige, eller det bliver i hvert fald meget stor. Og hvis det IDT er stor, hvis det IDT er stor, så er det IDT stor, og den elektriske kraft i en spole, det er jo altså lige med E. Det er jo lige med E er lige med N, antallet af vindinger gange det IDT. Ikke? Og hvis det IDT er meget stor, jamen, så bliver den spænding, som kommer til at stå den her vej, den bliver også rigtig stor. Så man kunne måske forestille sig, at den her den er på 230 volt, og den her lige pludselig så vender den modsat også med 230, det vil sige, så ligger der altså 460 over, kontaktsættet her lige pludselig. Ikke? Altså 230 volt plus der, 230 volt minus i det punkt der. Det ligger hen over kontaktsættet. Og det er et problem, fordi så kan der opstå gnistdannelser efterhånden, som spændingen bliver rigtig høj, og den kan sagtens være meget højere end de 230 volt, vi snakker om, hvis strømmen den er aftaget hurtigt. Ikke? Ja, jeg prøver lige at skifte. Jeg snakker om energiindhold i feltet her, som er opbygget i spolen. Som jeg siger, så kan vi tage dens kurve, og den formel, der gælder for den kurve, for spændingen, gange med kurven for strømmen, det er U gange I, og så kan vi gange med, vi kan integrere det fra T0 til T1, så får vi altså al den energi, der er fyldt på. Og hvis man regner lidt på det for at reducere, så får man faktisk det her udtryk, at den elektriske, eller energien opmagasineret i magnetfeltet, den kan bestemmes ved at tage det halve
gange selvinduktionskoefficienten gange den værdi strømmen har her. Så har vi den energi, der er opmagasineret. Det jeg så skriver, det er, at man kan egentlig også bare sætte lille i ind, altså en øjebliksværdi, og så finde ud af, hvad er strømmen i lige præcis det punkt her. Eller hvad er strømmen hvad er den opladede energi lige præcis i det punkt her. Og ligeledes, det er også det, jeg mente herhen. Ja. Så energien bliver altså basalt set fyldt på i det her opladede forløb, kan man kalde det. Det er næsten et opladet forløb. Og så skal vi af med den igen, når vi afbryder kontakten. Og det gjorde vi så ved hjælp af den modstand der. Ikke? Jeg har en anden en her. En svingningskreds, som egentlig viser noget af det samme. Det viser lidt om, hvordan energi det kan parkeres. Så udgangspunktet det er, at vi har en kondensator, der er fuldt opladt, som vi så sætter sammen med en spole. Jamen kondensatorens plader, dem ser jeg nu, at der er en mulighed for at sende strøm igennem spolen, og så få udlignet den potentialforskel, der er på kondensatorpladerne ved at strømmen flyder. Men spolen, når den oplever en stigende strøm igennem sig, så er den stille. Ifølge Lenz lov vil den modvirke det, og det gør den ved at bygge et felt op, der skaber en spænding, der egentlig modvirker strømmen. Så lige i den her situation, der har vi så kommet, at der løber godt nok en strøm, og halvdelen af feltet, kan man sige, fra halvdelen af E-feltet i kondensatoren, er nu blevet til et B-felt over i en magnetisk flux over i spolen. Ikke? Og på et tidspunkt, jamen, så er kondensatorpladerne helt afladt, og al energien er nu opmagasineret i spolen i stedet for. Og så begynder så begynder strømmen jo at blive aftagende. Og når strømmen aftager, jamen så aftager feltet, og når feltet aftager, så begynder den at sende strøm rundt. Og nu har vi sådan en situation, hvor vi begynder at oplade kondensatorpladerne i stedet for. Altså det er jo fordi her, der var det en stigende strøm, hvis vi kigger på den her retning. Og herfra og nedad, så er det en faldende strøm. Det vil sige, så vender den elektriske kraft over spolen, og vi begynder rent faktisk at lade den der kondensator op, som var fuldt opladt. Den begynder vi at aflade igen, indtil vi kommer herned. Og så forløbet sådan set slut, at vi er tilbage, hvor vi startede, på nær at nu vender E-feltet omvendt. Så vi kan egentlig lave sådan en svingning, og den kan fortsætte det uendeligt, når det er vist, som det er her ideelt. Fordi der er jo ikke noget til, hvor energien den bliver tabt i. Så det er henholdsvis enten parkeret i E-feltet eller i det magnetiske felt. Og energiindhold for det to, ja, den havde vi lige på den anden side, for en kondensator ser sådan her ud. En halv gang kapacitansen gange spændingen over den i anden. Ja. Ja, det er jo lige et forsøg på at tegne det op, hvordan det er. Altså strømmen i startøjeblikket, der er den ikke ret stor, men så bygger den op til punkt C, hvor vi har max strøm, hvorefter strømmen den bliver aftagende igen. Når strømmen den bliver aftagende, så var det spændingen den vinder over på spolen, den elektriske kraft vinder, og så begynder vi at lade kondensatoren op. Og så er vi, når vi er kommet til punkt E, så er vi kommet, hvor strømmen igen er blevet 0, og så tager vi forløbet den anden vej. De to andre kurver, jamen det her det er energien i spolen, den er jo 0 til at starte med. Bytter op til et maksimum ved C, der er al energien over i spolen, og så tager den af igen. Og kondensatorens energi, den ligger jo lige præcis for skudt. 180 grader. Og det skulle så gerne være sådan, hvis der er energibevarelse, så kan man lægge de to kurver sammen for en hvilken som helst øjebliksværdi og finde ud af, at der er den samme energi til rådighed hele tiden. Så der er ikke noget tab i den her. Det sidste, det er lige, hvordan lægger vi induktanser sammen? Jamen, der bliver regnet lidt på det. Altså, E det er lige med di/dt gange L1, og E2 det er di/dt gange L2. Og så kan vi egentlig bruge en Kirchhoffs anden lov. Den spænding plus den spænding, det må jo lige med den resulterende. Så det er det, jeg sætter ind her. Og der kan man se, at jamen, hvis man gør det og sætter L1 og L2 uden for parentes, så kan man se, at den samlede selvinduktionskoefficient, den kan man altså finde ved at tage den ene og lægge den anden sammen. Så når det er en serieforbindelse, så ligner det jo fuldstændig det, jeg kender ved modstanden. I parallelforbindelse, regnegrundlaget er at sige, jamen hvis der er en strømændring her, så må man kunne finde den strømændring enten her, eller også som en sum af de to, eller på en eller anden måde. Så der må være den her Kirchhoffs første lov som sammenhæng. Hvis strømmen ændrer sig herude, så giver det sig anledning i summerede strømændringer i de to.
Så efter samme devis som om på den anden side, at man kan, skal jeg lige være med her, at man kan jo sige, at E er jo lige med L gange det i det t. Og så hvis vi isolerer det i det t af den, så får vi altså det udtryk, der er her. Og det kan man gøre for hver led. Og så i sidste ende finder man ud af, at reciprokformen gælder. Når vi har induktanser, så kan vi bruge vores reciprokformel på en parallel forbindelse. Jeg tror, det var det sidste slide. Det var det også. Ja, så stopper vi der bare der.